så det frem til det her kommer. Klone. Sejle rundt i satellitter ude midt i stjernefremmeland. Hvad siger du til den sikre landing? Man klapper ikke. Det er sgu da fedt, da. Man klapper ikke. Med stjernetegn. Presset. Ja, det der sker, det er, at vi kom herned for at se, hvornår vores fly afgik. Og så er det forsinket med et par timer. Så vi venter lige lidt. Så kan jeg lige noget tis. Det der sker nu, det er, at mig og Astrid, vi skal ud og gå en tur. Fordi Thomas han har ondt i røven. Han stopper at bevæge sig. Hvorfor har du ondt i røven? Fordi at der er ikke så meget fedt på min røv. Og det der sker, det er, at jeg har ondt i røven. Så nu går jeg en tur. 5 timer, 45 minutter, og klokken er i øjeblikket 2 i amerikansk tid. Kører. Yes. Det, der er sket i vores liv nu, det er, at vi er endt i United States of America, i New York, som det hedder. New York. Det vi gør nu, det er, vi er ude at køre en tur med Lars som chauffør. Jo. Yes. Kasper som GPS-fører. Navigatør. Navigatør. Yes. Navigatør. Vi er lige kommet ned af lufthavnen og fået vores lille bil her. Lille bil, så meget sagt. Og er på vej til Woodward. Yes. Kører igennem Newark. Så skud ud til alle dem, der holder ud derude og finder med på vores rejse. Nej. Du er ude, Mads. Ja. Du bliver klippet ud. Du må ikke være væk. Det går. Hey you, can I learn your flavor? It's brand new. Now it's in the papers, all I seem to see. Must be something underneath. Take two, I'm still trying to figure out what makes you hard on the call. I guess it comes from your heart, cause when your head's right, you take your time. There's something about the love of things you like. Fire when the strobe hits. Skal vi gå op og sidde på toppen, eller er det for varmt? Bet you're looking for something new. I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you. That's it, Brian? Yes. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a trendsetter too. Bulletproof on another level, ahead of the crew. Select,
see your fire when the strobe hits you. I didn't see who you came with. Bet you're looking for something new. I feel the heat, fire when the strobe hits you. Bet you're looking for something new. Staring up across the room. Bet I'm a translator too. Money rains from the sky above, but people change 'cause I got enough. A little time and some tenderness. You'll never buy my love. No other thing that's as precious to me. There's no love than a heart that's beat and a heart that's true. Something that you got to know this, yeah. Det der sker her, så vi har ramt film nummer 100. Og der står en eller anden random pige der og kigger. Man kan ikke forstå, hvad vi siger. Nej. Så, Mads Thomsen. Ja. Vi har nu været på Woodward siden i lørdags. Det er onsdag i dag. Ja. Hvad synes du om det so far? Jeg synes faktisk, det er fedt. Han synes, det er fedt. Ja, det synes jeg. Ja. Ja. Det er et fedt sted. Hvad jeg synes, det er udmærket. Det er der er Gratis swag. Der er gratis swag over det hele. Hvis du bare kigger der. Helt gratis, og det var bare swag. Han ligner lidt... Nej, det gør han ikke. Swag. Mere swag. Så det kan ikke blive bedre. Ja. Swag. Han væltede lige på et løbehjul. Det er fandme swag. Men man lærer hurtigt, hvordan folk gør herovre. For eksempel så må du ikke sige fuck. Så der fucker jeg lige det hele op. Ja, man må heller ikke stikke pinden i røven på hinanden, så kigger de mærkeligt på en. Ja, der er faktisk mange ting, man ikke må. For eksempel, om man ikke gør det der. Man må ikke være homo, hvis man er skater. Og hvis man er cheerleader, så skal man være homo. Så reglerne er stramme herovre. Skal man lige give Mads Amstrup en kommentar med på vejen? Så sker der jo faktisk det, at vi kun sidder 3 her, af de 4 drenge, vi er. Ja. Grunden til det er, at vi er flygtet. Ja, fordi at, hvad laver Mads? Mads, han laver... Han er på scoretogt efter Canadier. Ja. Det er rigtig godt, Mads. Hvad på skala fritid, hvor godt synes vi, det går for ham? Den ligger sådan lige mellem 2,1 og sådan 2,2. Ja. Så bedre end forventet. Og bedre end han nogensinde har prøvet før. Men Så heller ikke bedre end det. heller ikke bedre end det, nej. Sidder og beundrer. Hvad siger du om Mads Amstrup lige nu? Tøffelhelt. Godt. På den forkerte slags pige. Det er... Det er også bare fordi der er 29 grader, og klokken det der til 6 om aftenen. Ja, facts. Det må du ikke sige. Du skal huske tævet. Facts. Ja. Jeg tror, når man siger bøsse. Status. Ja. Men det er fedt med, så længe vi har det så sjovt. Nå, det er en canadier, han har fundet, som tumbler, og hun er virkelig dårlig. Og skrald. Thomas ville gerne score hende, men han kunne ikke. Jeg sagde første gang jeg så hende, at hende skal nok score. Og så sagde jeg, Og så sagde Nikolaj, han ville score hende. Og så kunne vi have en fighter med. så havde vi det lidt sjovt omkring det. Og så gik vi bare sådan, hygge os lidt med det. Bollede lidt og sådan. Altså mig og Nikolaj. Og så lige pludselig så Mads Amstrup, så tog han fart. Så tog han fart, så sagde han ord til hende. Og så gik det galt. Så gik det galt, så blev en joke sgu til virkelighed. Så blev en joke til virkelighed, og så lige pludselig så var han faldet i.
Og så har han hørt noget om, at hun godt kan lide ham. Mads Armstrong. Helt væk. Det er status. Jeg var forbrændt i går. Ja, Nikolaj han var forbrændt i går. Det var jeg også, og Camilla var også. Ja, hold da op, hun er afsted. Nej, Laura var også. Laura var også. Ja. Så Astrid, hun er bare... Ja. jo, Astrid hun er altid forbrændt. Hun er konstant forbrændt. Ja. Masser af synes det også. Ja. Drenge, Ja. vi er lige med over på det der infirmeri. Jeg skal have en pille. Jeg skal have nogle stoffer. Der er sket det på den her tur. Jeg har fået et stort knæ. Nikolaj, han fik Kan vi ikke gå imens? et mindre uheld. Jo. Ej, Thomas. Der er sket det, at jeg har en ret våd røv. Ja. Nikolaj, han... Vi tager omvejen. Nikolaj, han havde et uheld. Han... Ja, jeg ved ikke, hvad det hedder. Der skete et eller andet, så fik han en grænte stor kind. Det var venstre, ikke? Eller var det højre? Det var højre. Den sad helt herude. Han var virkelig grim. Nej, det var også lidt et Så kom han til læge. Så fik han nogle piller. Så nu er han kommet på drugs. Som I kan se, så er han ikke helt normal. Det ser normalt ud nu. Nu er jeg bare ondt i nakken. Ja, han er ikke helt normal. Skal vi gå den eller? Nu se, han kan slet ikke finde ud af afstandsbedømme og sådan noget. Hvilken vej er han ved? Er det ikke sådan der? Jeg kan ikke finde rundt i Woodwood. Ja. Men man sover lort. Vi har ikke fået luksushytter. De kalder os VIP, men vi bor fandme ikke i VIP-huset. Nej, mit førstehåndsindtryk, det var også en koncentrationslejr. Ja. Og så kom man til maden, og så var jeg bare 100% Jeg græd hele første nat. Det hørte jeg faktisk godt. Det var koldt. Ja, det var det pisse. Ja. Men jeg havde det egentlig okay. Så vågnede jeg bare klokken 5. Så var det ikke okay. Så vi... Hvad var det? South Park. South Park, ja. Det er vi også. Her dernede kan man se springcenteret, det bedste. Onsdag på Woodward. Vi er cirka halvvejs. Vi elsker det her. Og i morgen der skal vi ud og ride på hest. Det var ikke dårligt. Mads vil gerne lige sige farvel. Nikolaj vil gerne lige sige farvel. Hej. Thomas han vil også godt sige farvel. Jeg vil sige farvel. Farvel. Sometimes I get high to free my mind. Is that alright? Right. Sometimes I get drunk to pass the time. Is that alright? Is that alright? Right. Let's roll up some. Let's pull up some. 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 Sometimes I get high to get you off my brain. Is that alright? Right. Sometimes I like to get wasted. Sometimes I like to get faded. Sometimes I forgot what I was finna say. Right. Let's roll up some. Let's pull up some. Hvad siger vi til det, Astrid? Det er pisse varmt. Ja. Men vi elsker teknik. Kom nu. Laver vi? Der er lige sket det, at vi har haft en intens træning med Kasper Elgaard og Lars Nørgaard på kongeteknik i denne fine hal. Så er der cheerleader. Ja. Eller Så bøsser. blev vi overrasket, da vi lige pludselig ser en masse cheerleader. Ja, altså de er også gode nok. Det er slet ikke det.
Og nu skal vi til at Det er Kong Lars. lære lidt, hvordan man... Ja, hvad skal vi nu? Nu skal vi lære, hvordan man lærer folk at springe. Ja. Springe metodik. 2016 på Woodward. Vestbøndet. Ja. Woodward. You got me wrong, and that's a fact. Something that you got to know is, will you realize when I'm gone that I dance to a different song? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame that I got to go. And this is a fat lady jumping in the trampoline. Ej, hvor er det sygt. Ej. Jeg kan bare sige det. Klokken er 7 om morgenen, og vi skal ud og ride. Så det var godt. Ikke godt, Mads? Det har været ugens højdepunkt. Ja, det er ikke hele ugen. Men nu sker det på sidste dag. Det bliver sgu meget rart. Der er fredeligt om morgenen. Det er rart. Ingen skaterlyde. Ingenting. Ses på hesten. Let's roll up some. Let's blow up some. Let's roll up some. Let's blow up some. Let's roll up some. Let's blow up some. Before the hoes was ever noticing, bank was broken full of overages. Cruising 5 miles spoken this. My heart was cold and so emotionless. Here, I can't hear my own thoughts. Yeah. Hvad sker der, drenge? Hej. New York. Vi er netop ankommet til Paramount. San Francisco her. Paramount Hotel. Vejret er lort. Det er skyet. Det er meget overskyet. 31 grader. Der er ikke rigtig nogen mennesker andet end hjemløse. Velkommen til New York. Hva? Igen. Vi døde for strøm før. Hvad er der sket, Thomas? Inden for de sidste 4 timer. Der er sket det, at vi fik at vide, at vi måtte gå ud og nyde New York på vores own behavior, hvis det hedder det. Og så skulle vi bare mødes hernede om halv time eller sådan noget. Og så var vi ude at shoppe lidt. Og så gik det amok. Og så gik det bare galt. Ja, så lige nu der prøver vi tøj, Og som I kan se, så er der ikke rigtig mere plads i kufferterne. Og her er ikke engang det nye tøj. Her. Det. Yes. Nej, jeg vil lidt sodavand. Så har vi spist pizza til aftensmad. Masser har fået en ny jakke. Og Mads har fået en ny jakke. Thomas han har fået en ny trøje her, kan man lige. Han har fået rigtig mange nye Mads Thomsen han er gået helt amok. Nikolaj har købt for 3 poser. Det vil sige 2 par bukser og lidt andet. Thomas han har købt for... Hvor mange poser? 2-3 stykker. 5 tror jeg. 5 poser. Nå. Og Mads Thomsen han har købt for 20 poser. Så tak til ham. 20 poser hvad? Tøj. Ja, det er fyldt sådan en her. Han har fyldt den. Han har fyldt sådan en der. Med sit eget. Det er ikke godt. Nu er vi på vores... Den her trøje. Hey. Så ser jeg sådan her ud i dag. Ja, en de shorts der har jeg også. Ja, ikke? De er bundet af. Det her det er så vores hotelværelse. Det er ikke stort. Nej, det er godt nok. Men vi har 2 dobbelt senge. Vi har en rigtig seng. Et fjernsyn. Den glæder jeg mig til.
Tæt er godt. Så kan man gå herhen, og så er der et spejl. Hvis man skulle ønske sig det. Så har vi døren til at komme ud. Så har vi et lille skab her, man kan gemme sig i, hvis det skulle være, at Thomas han løb efter en og var pisse irriterende. Samt et strygebræt og strygejern og sådan noget. Og så har vi et toilet, hvor vi har et luksus bagbad. Det er der nogen, der har glemt, at du Ja, og meget flot håndvask. Og så har vi jo allerede nået, som I kan se, og rode rigtig meget. Vi har været i New York i hvad? 6 timer. Jeg har allerede brugt 1.500 kroner. Ja, han har brugt 500 kroner, og Prøv at vi se den har her. ødelagt verden. Ny trøje. Ny trøje. Nykøbt i skrald. Yes. I by. Nej. Okay. Og Nej, toppen, så prikken over i'et, du har tabt en mønt. Prikken over i'et, så har vi en kongeudsigt til ingenting. Every phone call. Too much thinking and too much time in the attic. Too much drinking and too much weed for my habit. Too much passion and too much swag for the average. No need to explain if you can't change what happened.